Hey, så jeg slet ikke der. Jo, hvad så? Sebastian fra Xbox her. Det er morgen til, at jeg skal til Frankrig tidlig morgen faktisk, eller sen aften, eller hvad man nu kalder det. Klokken er 2 om natten, og jeg tænkte lige, at jeg vil informere jer om, og så starte min vlog her på denne dag. Jeg skal til Frankrig, og det bliver sygt fedt. Sygt når jeg glæder mig totalt. Det er ikke sådan noget luksus, ligesom Niklas. Niklas er ligesom med på Kreta, og han fløj fly, og han skal bo på hotel, og alt sådan noget. Ja, vi skal køre i 2 dages lang kørsel i bil, og et sted, hvor der ikke er noget netværk. Så det er super fedt. Så jeg tænker bare, at jeg går i seng, og så ses vi sgu i morgen. Nej, senere på dagen, i bilen, whatever. Vi ses, når jeg lige har fået sovet i det. Godmorgen! Nå, det er senere på dagen, hvis man kan sige det sådan. Og jeg skal pakke. Det bliver super fedt, hvis jeg kan få det ned i tasken. Min mor til at hjælpe mig. Let's begin. Hvad så? Sebastian, vi sidder i bilen, og når jeg siger vi, så er det fordi, at jeg har min lillebror med. Han vil ikke blive filmet, og det er okay. Nej! Men vi sidder i bilen, og vi skal til Frankrig, og vi glæder os rigtig meget. Og det her, det bliver den første vlog ud af, jeg ved ikke hvor mange, det bliver nok et par, 3, 4, 5 stykker. Det bliver sådan parts, det er ikke ligesom Niklas' bare i en stor, lang en. Så vi ses, når vi er i Frankrig. Ej, jeg laver nok nogle klip på vej derover. Så vi ses. Så er jeg nået til Tyskland, og vi har gjort os vores første stop på tankstationen, hvor at vi lige skal ind og gøre de ting, man gør på en tankstation. Så vi har lige været ude og strække benene, og vi er i Tyskland nu, og der er sådan set alt de butikker, som er her. Det er mega stort, mega fedt. Men vi skal videre til Frankrig, vi skal ikke blive her, så det er bare lidt hurtigt, så vi gør på busstopstedet her. I want to take you by the hand, hand you another drink. Drink it if you can. Can you spend a little time? Time is slipping away from us, so stay with me. I can make you glad you came. The sun goes down, the stars come. Jeg ender vloggen her. Vi er ankommet til Frankrig, og det ser virkelig fedt ud. I næste vlog så kan I se, så viser jeg lidt rundt i huset, og der skulle være en fodboldbane og alt muligt, så det bliver sygt fedt. Vi ses.